Vi leder i gamle kedelige bøger. Vi leder på bjerghedsbakkens top med briller på, for vi er så rå. Vi leder efter guld og diamanter i søen og mosen, loftet og kælderen. I gamle dage skete der mange ting og sager, man levede i bøger, man stiger overalt, mens man tænker over alle de forvirrende ting, der gjaldt. Vi leder efter den ting, vi ikke kan finde for længe siden. Solen står op og varmer vores krop. Skyerne på himlen er vilde, og natten er farlig. Vi giver snart op på Bjergsledsbakkens top. Blomsterne er døde. De andre regioner er måske fyldt med guld og diamanter. Måske vi finder på Bjergsledsbakkens top skal de røde diamanter nok findes, hvis øjnene lyser skarpt op.